Velkommen alle sammen. Jeg håber, at I kan høre mig. Jeg skal lige beklage, at vi startede lidt sent. Der var lige lidt bøvl med teknikken. Mit navn er Adam Fejerskov, og jeg er seniorforsker på DIIS. Jeg håber, at I sidder behageligt og har fået fyldt koppen med te og kaffe, eller hvad der nu skal til. Dem, der fulgte med i går, vil måske se, at jeg stadig sidder ude i annekset, der ikke rigtig kan beslutte sig for, om det skal være hundekoldt eller utrolig varmt. Men så får familien ro indenfor. I den her uge sætter DIIS fokus i samarbejde med Udenrigsministeriet på ulighed, og hvilken rolle ulighed kan spille i udviklingssamarbejdet bredt set og helt konkret i den kommende udviklingspolitiske strategi. Ikke mindst fordi ulighed i dag jo har cementeret sig som en af vores helt store udfordringer, og som også står helt centralt i FN's 2030-dagsorden og i de verdensmål, som de fleste af os nok kender. Mandag sparkede vi ugen i gang med et webinar om økonomisk og politisk ulighed, og i går var fokus så på ulighed i muligheder, som vi kaldte det, og ikke mindst unges muligheder for at forme og skabe det liv, de gerne vil leve. Begge seminarer kan I se på diis.dk, hvis I missede dem. I dag retter vi så fokus mod endnu et sæt komplekse spørgsmål om ulighed under overskriften skatter og afgifter, offentlige serviceydelser og sociale sikkerhedsnet. Det lyder måske ikke sindssygt sexet, men jeg lover, det bliver interessant for jer alle sammen, og også dem, der ikke ligefrem er eksperter på området. Det er jeg absolut heller ikke selv. Men adgangen til offentlige serviceydelser i de fattigste udviklingslande er meget ulige fordelt. Det hørte vi allerede i går, da snakken eksempelvis faldt på sådan noget som uddannelse, men også inden for sundhed. Privatisering og brugerbetaling er stigende mange steder, og overordnet set er behovet for finansiering til de sociale sektorer enormt i rigtig mange af verdens fattigste lande. Og derudover kan man sige, at der ligger covid-19 og lurer med konsekvenser mange år ind i fremtiden, når vi kigger på det her. Spørgsmålene, vi forsøger at tage fat på i dag, vil være komplekse. Hvordan står det reelt til med adgangen til offentlige ydelser? Hvordan er de fattigste landes muligheder for at skattefinansiere dem overhovedet? Vi hører meget om behovet for beskatning, både af virksomheder og befolkningen, men hvad er muligt og hvad er realistisk? Er der nogen sikkerhed for, at fattige befolkningsgrupper nødvendigvis vil opleve bedre offentlige ydelser, hvis et land kan få en større indtjening gennem højere skatter og afgifter? Det er nogle af de spørgsmål, som vi prøver at tage fat på, og som selvfølgelig arbejder på den store klinge, så at sige. Men vi skal også prøve at kigge lidt mere konkret på, hvad er det for en rolle, Danmarks udviklingssamarbejde kan spille her, hvis nogen overhovedet. Det er jo en begrænset størrelse, som de fleste af jer nok ved. Hvad skulle gøres anderledes, så at sige, end vi har gjort hidtil, hvis vi for alvor skulle prøve at wrestle med den her problemstilling omkring ulighed? Vi har en super samling dygtige og interessante folk, som I skal høre fra. Jeg skal nok introducere dem alle sammen løbende, for vi har et rimelig stramt program. Først skal vi høre fra min kollega, seniorforsker Neil Webster, der sammen med andre kollegaer, to gode Oler, nemlig Ole Winkler og Ole Terkelsen, har kigget på, hvad vi rent faktisk ved om det her emne og hvad forskningen siger. Vi har nemlig op til den her ulighedsuge udarbejdet en række små rapporter, der forsøger at give et billede af, hvad vi ved og hvad vi ikke ved omkring ulighed. Dem kan man alle sammen finde på diis.dk, og de er skrevet på dansk og på en måde, så de fleste nok kan være med, når de læser dem. Så først skal vi høre fra Neil, så vi kan blive lidt klogere på, hvordan det hele hænger sammen, så at sige, og ikke hænger sammen. Så Neil, ordet er dit det næste stykke tid. Værsgo. Ja, mange tak, Adam. Jeg ved ikke, om jeg kan leve op til din store forventning her, men det prøver jeg. Som sagt, det var Ole Winkler og Ole Terkelsen og jeg, der har skrevet emnepapir til dagens diskussion om ulighed og international udviklingsarbejde. Den har en lang undertitel, som du lige hørte, men derefter der er kun 5-6 sider, så det er ikke så meget derefter. Hvad for sig er skat, serviceydelse og sikkerhedsnet tre meget brede emner, men de er også tæt knyttet til hinanden. Og alle tre er vigtige i kampen mod ulighed. Implementeres de sammen, har de meget større impact. Mange erfaringer beviser det, ikke mindst med tidligere danske projektbistand, både bilateralt og multilateralt. I lande som Uganda, Malawi, Lesotho, Nepal, Mozambique, Ghana osv. Her har projekter med fokus på skatteinddrivelse været udført sammen med støtte til uddannelse og eller sundhedsprojekter og støtte til mindre sikkerhedsnetsprojekter.
Og det har haft en større effekt, end vi har måske været klar over. Jeg vil også understrege, at Danmark er et lille land, og at donører selvfølgelig kan ikke løse alle udviklingslandenes problemer. Men vi mener, at Danmark har en vigtig rolle at spille med sin udviklingsbistand i bekæmpelse af ulighed, og det kan være med både bilateralt og multilateralt indsatser. Så på basis af vores arbejde er det vores klare opfattelse, at bedre inddrivning af skat, såvel som offentlig finansieret serviceydelser og sikkerhedsnet, der når ud til flere fattige familier, kan virkelig bidrage til at reducere ulighed i fattige land. Beskatning er basis for bedre og mere effektive serviceydelser. Beskatning er basis for sikkerhedsnet, der støtter de fattigste i samfundet. Og beskatning er et vigtigt element i borgernes forhold til staten, nemlig den sociale kontrakt mellem borger og staten. Vi mener også, at udviklingsbistand, og herunder også den danske bistand, kan spille en vigtig rolle til at skabe forbedring i inddrivning af skat. Men forudsætning er, at bistanden bygger på ægte partnerskab med modtagerne. Den har et langsigtet perspektiv og er koordineret og sammenhængende med modtagernes og andre donørers tiltag. Mere specifikt med hensyn til skat. Det er helt klart, at fattig lands skatteindtægter er det fundamentale grundlag for bæredygtig bistand. Det bør understreges, da det er et centralt bund for udvikling og for bistand, og herunder den danske udviklingsbistand. Der er potentiel for flere skatteindtægter i fattige land, men der er ingen big bang løsninger. Det vil tage tid. Det vil kræve indsats på flere områder og inddragelse af forskellige ekspertiser. Og her kan Danmark spille en rolle. Husk, dansk bistand har tidligere været med til at opbygge kapacitet til skatteinddragelse, blandt andet med introduktion af momssystem, med opbygning af lokal skatteadministration og flere andre projekter. Det er vigtigt at huske, at skat kan øge eller reducere ulighed afhængig af, hvordan den inddrives, og hvem får gavn af skatteindtægterne. Her spiller støtte til civil samfund og NGO'erne en rolle. Om det er så at sørge for, at de fattigste via øget skatteindtægter får afgang til uddannelse og sundhed, for eksempel kvinder i Sydsudan, piger i Demokratisk Republik Kongo, arbejdsløs i Zimbabwe, fattigbunde i Etiopien, slumbeboere i Accra, eller om det er et pres på for en mere gennemsigtig beskatning af store firmaer, rige jordejere og udlandske investorer i disse lande. Lidt om serviceydelser. I vores rapport vi noterer, at der investeres for lidt i de sociale sektorer i udviklingslandene, og den hørte vi lidt om i går også. Og det vil føre til fortsat stor ulighed og fattigdom. Og den tendens kan forventes at blive forstærket af covid-19. Det vil betyde, at de fattige landenes offentlige budgetter kommer endnu mere under pres, og at mange lande får en voksende gæld. Tag uddannelse. Verdensbanken har beregnet, at 87% af de 10-årige i Sub-Saharan Afrika er i, hvad de kalder, learning poverty. Det vil sige, at de slet ikke er i skole, eller har ikke lært at læse med comprehension, som de kalder det. Det vil sige klar indholdsforståelse. Deres prognose er, at det vil stige yderligere med 4% på grund af covid-19. Og det går ud over alle børn, men især piger. Det kommer til at påvirke deres økonomisk tilstand, og deres lands økonomi i mange år fremadrettet. Som det eksempel viser, så er presset budgettet et problem, og problemet bliver kun større, når det er kombineret med privatisering og øget brugerbetaling. Og det kan kun føre til øget ulighed i afgang til uddannelse og sundhed i de kommende år. Det er klart, at forstærkning af forvaltningsmæssig kapacitet, og her står bedre finansforvaltning centralt, hvad vi kalder public financial management, og det er en forudsætning for at bekæmpe ulighed, at det bliver bedre. Samtidig kan en styrkelse af den centrale og decentrale forvaltning i landene være med til at sikre en bedre og mere lige afgang til forskellige serviceydelser,
I skrev ikke så meget om det i rapporten, men decentralisering med stærke finansforvaltning, flere ressourcer og samfundsmæssig deltagelse med støtte fra lokalt civilsamfund har givet nogle gode resultater i forskellige lande. Og her jeg kan nævne Nepal, Uganda, Mozambique, Etiopien måske. Og om sikkerhedsnet, lad mig sige lidt fra vores rapport her. Sikkerhedsnet kan bruges til at reducere ulighed og ændre forhold mellem grupper, som bliver marginaliseret på grund af deres køn, deres etnicitet, deres geografisk placering og meget mere. Flere lande er begyndt at implementere sikkerhedsnetprogrammer, og de er også kendt som social protection i bistandssprog. Og flere donorer bruger sikkerhedsnet i deres tilgang til fattigdom og ulighed. Det er et vigtigt instrument i mange bistandsprogrammer, og det er både bilateralt og multilateralt. Med sikkerhedsnet målretning af bidragene, det vil sige, om det er som penge eller malvarer eller arbejde, og brug af betingelser for tildeling af ydelser, kan være vigtige instrumenter i et sikkerhedsnet-projekt, det vil sige conditional cash transfers og lignende. Men det kræver tæt monitorering, accept i det lokale samfund, kapacitet i administrationen, og ikke mindst politisk vilje fra regeringens side, hvis det skal lykkes. Man skal også huske, at målretning af ydelse er dyr administration, der kan skabe konflikt i samfundet, hvis det er dårligt implementeret på grund af manglende kapacitet, manglende ressourcer, politiske interesser og lignende. Og lad mig lige sige, at sikkerhedsnet alene ikke nok. Hvis andre elementer ikke er med, især god serviceydelse og lokale økonomiske muligheder, så er det ikke bæredygtigt, og ulighedsreduktionen bliver meget mindre. Så disse projekter må ikke stå alene. Der er et behov for bedre serviceydelser, for flere økonomiske muligheder, og ikke mindst flere skatteindtægter. Så på den måde hænger skat, serviceydelser og sikkerhedsnet sammen. De er tæt forbundet. Så til sidst, lad mig lige komme med nogle take-home budskaber fra vores arbejde. Først, støt øget kapacitet i prioritetslandenes skattevæsener. Meget mere end hele tiden. Og det kan være både bilateralt og multilateralt. Derefter, sikre øget støtte til socialsektor i det forvaltningsmæssige kapacitet. Og her vil jeg gerne gentage, at uddannelse af sundhedssektoren bliver nu vigtigere end tidligere på grund af covid-19. Og en tredje, brug sikkerhedsnet som et vigtigt instrument i kampen mod ulighed. Men husk, effekten er størst, når den er et delelement i et større program. Så tak for ordet. Tusind tak for det, Neil. Det var interessant at høre helheden og sammenhængen mellem de her forskellige ting, tror jeg, vi kommer til at tale rigtig meget mere om, når vi skal lidt videre i debatten senere. Det er også tydeligt for det, du siger, at der jo ikke ligefrem er nogen nemme svar på, hvordan vi adresserer uligheden, hvis vi overhovedet skal det, så at sige. Det næste, vi skal høre, er fra Homi Karas, der vil tale lidt om, hvordan de sociale sektorer kan tilgodese de mest marginaliserede grupper, hvis overhovedet. Homi Karas er senior fellow hos den tænketank, der hedder Brookings, og han har ikke mindst spillet en markant rolle i udformningen af de verdensmål, som vi så ofte snakker om. Og det, I skal høre nu, er en optagelse fra Homi, og den er på engelsk, og jeg er blevet advaret om, at han snakker en lille smule hurtigt, så man skal spidse ørerne lidt, og så ser vi på det. Men jeg tror, vi er klar til at høre, hvad han har at sige. Hello everyone, my name is Jasmine Bayer, and I'm here today with Dr. Homi Karas, a senior fellow at the Brookings Institutions, to tell us a little bit about equality. Dr. Homi Karas has been writing on these topics for a long time and was also the lead author of the high-level panel report on the SDGs. And when it comes to inequality, there is a lot of debate whether it is increasing, whether it is decreasing, how to even measure it. So I'm really interested to begin with. Homi, what do you think about this confusion? Well, thank you, Jasmine. It's
You know, inequality is a very complicated topic because so much depends on one's perspective and the way in which you think about it. And so you get these very confusing stories at the same time. So there seems to be a real difference of views. And this is not actually about different data. It's really simply about a different perspective. And I think it was really summarized quite well in a famous chart that Branko Milanović, a friend and colleague, produced, which is called the elephant chart. And what Branko basically showed is that different groups across the world are growing at different rates. And in the elephant chart, he suggested that there was a group in the middle of the income distribution that was growing very rapidly. A group at the far right, the richest people in the world, had their incomes growing very rapidly. But then also a group of relatively rich people who he described as being the Western middle class, who were being really squeezed in terms of their income growth and where incomes weren't rising. I think the real takeaway from his presentation is that inequality is something that is not a single statistic. And you really have to be very precise to talk about what kind of inequality you're trying to discuss. And that's why at Brookings, we've really try to think about inequality, especially inequality within a country, which is where most of the policy action happens, in terms of three different categories. We start by talking about inequality of opportunity. And that is the inequality that's generated for as an individual gets prepared for their life as a contributor to society. The second component of inequality comes once they're already in the working age population. It's about how the tax system changes their ability to consume the kinds of things that everybody wants to buy. And then finally, there's the so-called post-market inequality. Once the market system has already done its part in determining a distribution of income, governments can come in and change that through various kinds of social protection measures and spending. And sometimes that can also have quite a dramatic effect on inequality. So I think it's quite useful to have in mind these three different stages of inequality and three completely different sets of policy interventions. I think that's really interesting. And when we go back to that very first point where you talked about inequality of opportunity, could we maybe use public services to address this and promote equality in that way? Yes, I think we can. But I think it's also really important to understand that just saying we want to have equality of public services isn't always going to get us the best results. And I'll give you a few examples. So take something like education. You know, a very large share of education spending in developing countries is on tertiary education, university education. And very often people say, well, we really shouldn't be spending that much on the universities. We should be spending much more on ensuring that everybody has high quality primary education. But you can't really run a country if you have no graduates. You need to have the managers of business, the people in the who are going to be manning your agricultural extension services, your laboratories. And if you don't do that, I think it's there have been countries that have not done that and have tried to just go for, you know, a mass expansion of basic services. And probably the best known example of that is the Chinese experiment with so-called barefoot doctors, where, you know, the government at one time, just after the Cultural Revolution, really tried to educate a number of peasants with very short courses in basic medicine. And they sent them out into the countryside in order to be able to create clinics everywhere in the country. And I think as we now look back on that, people feel this did not really generate a very good healthcare system. What they were able to deliver was not very good. And in fact, the World Health Organization has recently ranked China as having one of the worst countries in the world in terms of the equality of healthcare, because that basic effort fell so far short that all kinds of other means of delivering healthcare had to be, in fact, jerry-rigged. And another good example, I think, is India, where there have been randomized controlled trials that suggest that very often in India, when you come out of a public clinic, you actually are worse off from a health standpoint than when you went in, because there's such a big tendency to prescribe antibiotics and corticoids and other things, which are short-term palliatives. And so it's great that we talk about our aspirations for things like universal healthcare. But when you talk about universal healthcare, you'd better talk about universal quality healthcare and not just universal healthcare. And then finally, just let me say one word about geography, because geography has always been
thought of as something in the development sphere that we think about in terms of countries. We talk about rich countries and poor countries. What's happening now in the development arena is that the big issues are how even within a country, you have selected hotspots of poor areas and corridors of prosperous areas. And I've done some work with colleagues at Brookings that highlights how almost all countries have one or the other subnational regions that would be classified as being in a different category, low income, lower middle income, than the country itself. And so you have to think about and understand the importance of geography in determining inequality within a country. Those are fascinating examples, and I certainly have never thought about it in that way. And at the end, you will have to let us know if the barefoot doctors were actually barefoot. But to go back to the more serious topic of your second point, a lot of European countries pride themselves on using taxes, progressive taxes, to redistribute wealth and income within a country. Do you think taxes and subsidies could be used to support equality? Well, it's certainly possible in theory, but it is extremely difficult in practice. And colleagues of mine, Nora Lustig, also a non-resident senior fellow at the Brookings Institution, heads up something called the Commitment to Equity group at Tulane University. And she and her colleagues have been doing some fascinating work on looking at the incidence of taxes in poor countries. And basically what they find is that because poor countries have such large informal sectors, they rely very heavily on value-added taxes as a source of revenue. So value-added taxes are taxes that are collected on consumption. It's on products that people consume. And poor people tend to consume much more of their income than rich people. So the incidence of those taxes tends to fall on poor people more than on rich people. And what she's found is that in many developing countries, tax systems actually tend to be disequalizing. And so it's very difficult to use the tax system for reducing inequality, because if you want to use the public sector, not only do you have to generate more revenues into the tax system, you also have to change the structure of the tax system. And changing tax structures is a very long-term, difficult issue. I can see how that's difficult. So when you think about other ways that a government could intervene, one would probably immediately think about social insurance or social assistance that government can give directly or indirectly. Is that something you have seen to work in developing countries? I think that is something that is now becoming more and more pervasive in developing countries. And actually, it's one of the things which has really been given a shot in the arm, if you excuse the pun, from COVID-19. Because with COVID-19, there was such a large demand for governments to actually protect the livelihoods of people who were losing incomes because of the lockdown measures necessary to protect public health, that governments had to do something. And what they found was that they had actually digital structures of social assistance that they could expand rapidly. So there's some work being done at the World Bank that suggests that just last year, there were 215 different countries and territories that expanded their social protection measures, mostly in digital terms. And they raised the amount of the cash transfers. They almost doubled them. Now, it varies from country to country, but they broadened the scope of the number of people receiving these transfers, and they increased the amounts that people would actually get. And that's something that is very new, but it's something that is of extraordinary potential importance for how we think about dealing with inequality. We can now make some estimates about what it would cost if we really used these kinds of mechanisms to try to completely eradicate poverty. And I've been doing some calculations that suggest that the total tab, because this is expensive, obviously, giving money to poor people, but the total cost of raising everyone in the world above the extreme poverty line would be something like $100 billion. Now, $100 billion in a world that has just mobilized something like $12 trillion to cope with COVID-19 is a large amount of money, but no longer an impossible dream, I would suggest. So we do now have at least the potential and the possibility of saying there are things that we can do through international transfer mechanisms to really sharply change one of the biggest issues in global inequality, which is the lives and livelihoods of the poorest people in the world. And we can do it by using these new digitized cash-based transfer mechanisms. Cash transfers typically run at less than 10% administrative costs. The cost for many other government social programs, the administrative costs, tends to run upwards of 50%
So one's really saving an enormous amount of money and making these kinds of programs much more efficient. Great. Thank you so much for all of this input, Dr. Homi Karaz. This will hopefully really make an impact in the decisions that the ministry will talk about in the next few weeks and months, and will hopefully change how some people think about inequality. So thank you very much for your thoughts and your perspectives, and we will surely hear from you again on this topic. Thank you, Jasmine. I think that the topic of inequality is one of the most important topics that we have to confront in thinking about development, certainly as we think about the sustainability of development. Making sure that no one gets left behind has to be always central in our minds. But I am very optimistic that now we have the tools and technologies to be able to make much more rapid progress on this, as long as we keep our focus in the right place. Thank you. Some optimism these days is always welcome. Thank you very much. Ja, lidt optimisme fra Homi og Company. Det gik stærkt, men jeg synes, vi kommer ind på nogle interessante perspektiver her om muligheder, om skattesystemer, også at lighed i offentlige ydelser ikke nødvendigvis er en god idé, hvis det er det ultimative mål, men at det også inden for uddannelse, inden for sundhed osv. handler om kvalitet, ikke bare om dækning til så at sige et minimumsniveau af services. Og også at det handler om helheden, synes jeg, ikke bare enkeltstående ændringer. Det kommer vi med garanti ind på. Og for at rykke os nærmere på nogle flere perspektiver på, hvad de vigtigste dilemmaer er, hvordan måske vi kan håndtere dem, så vil jeg gerne invitere nogle flere ind i vores virtuelle rum, så at sige, og byde velkommen til Christian Juhl, der er udviklingspolitisk ordfører for Enhedslisten, og til Christoffer Asroni, som er debattør og tidligere politisk rådgiver for daværende udenrigsminister Christian Jensen, og til Daniel Toft Jakobsen, som er udviklingspolitisk ordfører for Socialdemokratiet, og Lars Kok, som er politisk chef i Mellemfolkeligt Samvirke. Tusind tak alle sammen, fordi I har lyst til at deltage, og jeg håber, at vi har styr på teknikken. Og jeg håber også, at I kan hjælpe os med at debattere og se nogle nuancer i de her svære spørgsmål. Vores mål er sådan, hvad kan man sige, at prøve at snakke nogle af emnerne igennem og se, om vi kan ramme nogle centrale pointer eller dilemmaer. Der behøver ikke nødvendigvis være enighed omkring tingene, men nogle dilemmaer, som den kommende strategi også kan og bør tage op. Jeg synes, vi skal starte med at høre fra jer alle fire, og jeg har bedt jer om at prøve at tænke over, hvad kunne en enkelt eller den mest vigtigste pointe eller det mest vigtigste spørgsmål eller dilemma være i det her, i de her forhold, som vi diskuterer nu. Skal vi ikke starte med dig, Lars, og høre, hvad du ligesom tænker, også selvfølgelig, når du hører Neil og Homi snakke? Jo, tak. Jeg er jo glad for, at vi sidder 7 mænd her. Det giver jo nogle enormt diverse perspektiver på den her problemstilling, som mest handler om kvinders fattigdom og ulighed. Så det er jo godt, at vi er så kloge, så vi kan bidrage til det. That's sad. Og jeg synes faktisk, det er et problem. Så står vi i en ekstrem dramatisk økonomisk situation i udviklingslandene efter pandemien. Og der er brug for akutte tiltag, og det handler om gæld. Eftergivelse, det handler om bistand, det handler om lån, det handler om likviditet. Men skattemobilisering, det er den langsigtede vej at finansiere udvikling, finansiere verdensmålene, og det er det, som jeg gerne vil pege på, også ind i den danske udviklingsstrategi. Jeg mener ikke, det er urealistisk, at man fra en række lande kan øge skat til BNP fra omkring under 15% af bruttonationalproduktet til 5-10% ydelse, stigning frem mod 2030, hvis der er den politiske vilje, og hvis vi giver den støtte, der skal til. Og jeg vil gerne hive fat i det, der hedder Addis Tax Initiative, som blev vedtaget i 2015 som et forsøg på at være med til at finansiere verdensmålene, som Danmark var med til at lancere sammen med sådan 40 partnere. Der lovede vi at fordoble støtten til skattemobilisering. Det vi så har gjort siden, det er og reducere den til 9 millioner i 2020. Det er sådan 10% af det, vi egentlig havde lovet. Men det, der er positivt ved Addis Tax Initiative, som er mellem både partnerlanden og donorlanden, det er, at de her, her i november 2020, der har de vedtaget en ny deklaration, som har sådan 4 stærke elementer. Og de 4 elementer vil jeg gerne bruge til at sådan sige, hvad er det, Danmark skal gøre. Det første, det er, kan man sige, at øge støtten markant til skattemobilisering. Og det kan vi gøre her med for eksempel at lægge 300 millioner kroner om året de næste år, hvor vi kan være med til at styrke skatteopkrævningen i landene til at finansiere udvikling. Det er den første. Den anden, det er, når vi gør det, og det er en vigtig pointe også fra
for HOMI, det er, det skal være progressive skatter, som ikke rammer skævt. Og det handler, det har vi sådan en helt katalog omkring, men det er nogle eksempler på vigtige ting, det er at kigge på skatteundtagelser og skatterabatter, som vi ved, at afrikanske lande syd for Sahara taber omkring altså 40 milliarder dollar om året fra skatterabatter, skattefiflerier, som bliver aftalt med regeringen. Og det kunne finansiere halvdelen af uddannelsesudgifterne i de her lande. Den anden ting i progressive skatter, det er at kigge på olie-mineindustrien i mange af landene, som der er meget stort beskatningspotentiale i. Det har vi set for eksempel i Bolivia, der har reduceret uligheden med 14 Gini-procent, da de ændrede deres beskatning af deres meget store gasreserver, og har reduceret også fattigdom og skabt uddannelse til en stor del af befolkningen. Og en tredje ting, det er sådan progressive skatter på ejendommen, på formuer, på høje indkomster, på kapitalgevinster, altså sørge for, at den rige elite i landene er med til at bidrage. Ikke? Så det er den anden del, vi skal gøre, det er progressive skatter. Og så skal vi støtte den tredje del, siger initiativet her, det er at støtte af det, man kalder accountability stakeholder til at holde regeringerne i ørerne. Det er NGO'er, parlamenter, det er medier, som kan sikre en gennemsigtighed og sikre, at vi har befolkningen med i de her skatteaftaler. Og den sidste ting, de siger i Addis Tax Initiative, det er, at vi skal kigge på de globale skatteforhold, som vanskeliggør landenes skatteopkrævning. Det er sådan noget som skattely og skatteunddragelse og internationale skattelove. Vi ved, at Zambia for eksempel over en 20-årig periode mistede omkring 15 milliarder dollars fra transfer mispricing alene for deres kobbersektor. Så der er en masse penge at samle op der. Ikke? Så progressive skatter og fire initiativer, som Danmark sådan set har tilsluttet sig. Og så skal vi selvfølgelig bruge de her penge rigtigt. Vi skal investere dem i kvinder, ikke mindst i sundhed, uddannelse, men hele tiden med fokus på, også for os syv mænd her, hvordan kommer det kvinder til gode? Og det er helt afgørende, at vi bruger pengene rigtigt og bruger dem til at reducere fattigdom. Så sådan opsummerende, investere massivt i skatte og mobilisering. Lad være med at gøre det alene gennem IMF, som støtter de her momsprogrammer, som vi gør i øjeblikket, men gå ind med at bruge pengene også til at styrke kapaciteten i den leader i Danmark, til at gå ind i den politiske dialog med landene, som er nødvendig for at få lavet nogle skattereformer, som er progressive og kan bekæmpe ulighed og fattigdom. Mange tak, Lars. Det var super fint at høre. Jeg tænker, at jeg gerne vil give ordet videre til Christoffer. Som den næste, Christoffer. Har du lyst til at komme ind her? Ja, meget gerne. Går jeg igen? Det gør du. Okay, tak. Men altså, jeg vil gerne starte med at takke skribenterne bag dagens oplæg, ulighed og internationalt udviklingssamarbejde. Og jeg synes, det indeholder nogle vældig interessante og tankevækkende pointer. Altså for eksempel, at skatteafgiftsstigninger kan komme til at vende den tunge ende nedad. At der ikke er nogen sikkerhed for, at højere skatter vil føre til, at fattige bliver kompenseret ved bedre offentlige serviceydelser, og at der er effektiviseringsgevinster at hente i de offentlige sektorer i de fattigste udviklingslande. Altså det er vigtigt at have den slags skrevet bag øret, når man diskuterer, hvordan Danmark skal håndtere, hvordan vi hjælper ulandene med at opfylde verdensmålene. Og verdensmålene i sig selv er jo fuld af mange gode og præcise ambitioner at afskaffe fattigdom, stoppe sult, opnå kvalitetsuddannelse og anstændige job og økonomisk vækst. Det vi diskuterer i dag, altså mindsket ulighed mål 10, er nok den mindst anvendelige, mest bøvlede og mest sekundære indikator, man overhovedet kan tænke på. Fordi hvad tænker man egentlig på? Tænker man på økonomisk ulighed, juridisk ulighed, ulighed i politisk kontrol? Tænker man på ulighed i resultater eller på ulighed i spilleregler? Det er et moras. Lad mig lige gribe fat i det med den økonomiske ulighed. Da Flemming Møller Mortensen, vores udviklingsminister, indledte i mandags, der brugte han i vid udstrækning begrebet ulighed som synonym for fattigdom. Han talte om ulighedsfælde, men mente nok fattigdomsfælde. Og han sagde, heldigvis er mange mennesker kommet ud af fattigdom. Han sagde ikke, heldigvis er mange mennesker kommet ud af ulighed. Så jeg synes måske, at begrebet ulighed er blevet dækket over, hvad der egentlig burde være vores mål, at mindske fattigdom. Det er det, der er det vigtigste. Og Fintarp, som også indledte i mandags, han sagde sådan set meget udmærket, at hvis alle med et slag fik fordoblet deres indkomst, så ville alle jo få det bedre, men indkomstuligheden ville være fuldstændig uændret. Så det, der er vigtigt, det er, at vi husker, at
økonomisk lighed eller økonomisk ulighed er produkt af noget andet og noget meget vigtigere. Og en af grundene til, at denne diskussion er interessant økonomisk, det er jo også, at den vestlige verdens samarbejdsorganisation OECD har slået fast, at ulighed kan føre til lavere økonomisk vækst. Det slog de fast i en rapport for nogle år siden. Når man går ind og læser den, så kan man jo se, at det, der egentlig skader den økonomiske vækst, det er ikke uligheden, det er dårlig grundskoleuddannelse. Og så bliver problemet, om landet reelt ønsker at prioritere uddannelse i forhold til andre mål. Og her handler det så ikke om at styre markedskræfterne, som det ellers er meget populært at tale om. Her handler det om at styre politikerne og deres brug af offentlige midler og deres regulering. Så det, vi skal huske, det er, at ulandenes strukturelle problemer ofte skyldes deres dysfunktionelle politiske institutioner, og kunne vi gøre noget fra dansk side, så er det her, vi burde sætte ind. Vi burde gøre det lettere for borgerne at styre politikerne. Vi har brug for en kritisk offentlighed. Og her er jeg faktisk enig med det tredje punkt, Lars Kok nævnte, nemlig at behovet for accountability stakeholders. Vi skal gøre det lettere for borgerne at styre politikerne. Det gælder både ved, at der er gode medier, der kan oplyse alle ligeligt, og det gælder gode advokater, der kan tale de fattige sag. Og måske kunne Danmark konkret bidrage noget mere her til en oplyst offentlighed, hvorefter meget andet godt ville følge. Man kan selvfølgelig godt drømme om flere offentlige midler at fordele. Det giver helt sikkert mening at have effektive skattesystemer. Problemet er, hvad man skal beskatte. Importerede varer, det rammer de lokale forbrugere. Ejendom, hvem ejer egentlig jorden? Er det stammen? Er det staten? Eller er det den enkelte? Også her risikerer man, at det dårligst stillede kommer til at betale regningen. For eksempel gennem dyre varer, for at eliten kan sende deres egne børn videre i uddannelsessystemet eller i sikre job som bureaukrater. Altså hvis man skulle gøre, som man har gjort i store dele af den vestlige verden historisk, så ville man starte med en ejendomsbeskatning, derefter en beskatning af enkelte varegrupper, og så til sidst lægge beskatningen det eneste sted, der virkelig giver mening, nemlig på indkomsten. Men skatteopkrævning, det kan jo ikke ses isoleret fra andre strukturer eller fra økonomisk vækst bredt i samfundet. Jo mere økonomisk vækst, jo bedre muligheder for alle, også for skatteopkrævning. Jeg har den indstilling, at skatteopkrævning kan spille en særdeles positiv rolle, men måske også på en lidt anden måde, end den Lars Kok tænker på. De mest dysfunktionelle stater, det er nemlig de stater, der har store indtægter fra virksomheder, fra råvareproducenter osv., helt uden om borgerne. Altså det lyder meget besnærende at få den udenlandske storkapital til at betale noget mere. Men stater, der er afhængige af nogle få store virksomheder, bliver mere sårbare over for negativ påvirkning. Det er bedre, at en stat er afhængig af sine egne borgere. Så skatteopkrævning kan ikke anskues isoleret fra det politiske system. Og her synes jeg, at det arbejdspapir, som er lagt frem, rummer nogle interessante takter. Blandt andet tanken om, at beskatningen kan gå til mere decentrale formål. Underforstået, at her er det muligt for folk bedre at kontrollere brugen af penge. Så for at opsummere, så vil jeg gerne slå et slag for bedre kontrol med de politiske institutioner, gennem medier og advokater. Både for at opnå en mere ligelig mulighed for at få indflydelse på de politiske processer, for at opnå en bedre prioritering af de midler, ulandene selv råder over, som i sidste ende er det, der skal drive udviklingen, men også for at opnå mere lighed for loven, for kvinder og deres mulighed for at eje jord og arve, for at få mulighed på politiske processer og så videre. Det er lighed i spilleregler, en rigtig god form for lighed, som er særdeles relevant. Tak for det, Christoffer. Vi haster videre til Christian Juhl, synes jeg. Christian, er du med os? Ja, det er jeg. Kan du høre mig? Ja, det kan du tro. Tak for invitationen. Jeg vil lige rette en fejl og Asranis oplæg. Hvis vi fordobler alle menneskers indtægt, så bliver uligheden ikke uændret. Det var det, vi hørte i mandag. Så bliver uligheden faktisk forøget 7 gange på en 10-årig periode. Og det vil sige, at hvis vi bare fordobler folks indtægter, så forøger vi uligheden. Og uligheden i sig selv, som vi hørte Lars Engberg fortælle om,
er jo netop en af hjørnestenene til kriser og krig, folk på flugt osv. osv. Og derfor er det jo vigtigt, at vi fokuserer. Jeg mener, at det er et kernespørgsmål i dansk udviklingsstrategi, det er at bekæmpe uligheden. Og selvfølgelig dermed også fattigdommen. Så det er, jeg er lidt på den måde omvendt i forhold til, hvad der er, der virker. Og så vil jeg sige, at selvfølgelig skal de fattigste beskatte de store multinationale selskaber, der i årtier har stjålet råvarerne og har haft billige produktionsvilkår i tredje verden, fordi der ikke har været et lovgrundlag for, at de skulle betale noget skat. Så der er jeg fuldstændig enig med Lars. Jeg havde rent faktisk prioriteret præcis de samme spørgsmål som Lars, fordi at vi i går skulle have haft udviklingsministeren i samråd omkring Addis Tax-initiativ, og vi havde forberedt os ret grundigt på at få ham til at forklare, hvorfor Danmark ligger helt i bund af, hvad vi egentlig har lovet på det område. Jeg er enig med ham i, at vi skal have styrket skattesystemerne i den tredje verden, sådan at de rent faktisk kan matche de store selskaber, og så man kan bekæmpe skattely. Altså, jeg ved godt, at vi er ikke forbandet dygtige til selv at gøre det, og vi har spildt en masse penge på at lade folk tømme den danske kasse. Pengene har med en borgerlig politiker jo fosset ud af kassen på den danske statskasse, fordi vi har haft et hullet skattesystem, hvor vi simpelthen har fyret halvdelen af de folk, der skulle kontrollere de store virksomheder. Så mener jeg, at vi også, som Lars var lidt inde på, skal kigge på, hvilken skat. Det er jo ikke ligegyldigt, og altså forbrugsskat er ikke en god skat. Og IMF's projekt og den undersøgelse, jeg læste forleden dag til forberedelse af samrådet, viser, at ud af 59 af IMF's hjælpepakker, der vælger landene i 39 af tilfældene at øge forbrugsskatterne, det vil sige moms for eksempel. Og det er en af de mest ulige skatter, vi har, og derfor progressiv skat må være det, vi må anbefale dem. Og så er jeg enig i transparens. Altså selvfølgelig skal vi have transparente statssystemer, så at pengene ikke kommer til at gå til store Mercedes'er og til store lønninger, men til de sociale opgaver, som en stat nogle gange bør have. Jeg vil gerne bede om at kigge på de tre spørgsmål, vi allerede sidste år stillede vores minister, for at komme ind på banen nu, hvor vi skal have den nye strategi, for det er vel også formålet med vores samtale i dag, netop at finde nogle idéer til, hvad vej vi skal, når nu vi skal skrue strategien sammen. Og der abonnerer jeg ikke helt på de samme synspunkter, som Asroni gør. De ligger for tæt på de superliberale tanker, som har ødelagt så mange lande efterhånden, og der vil jeg gerne have, at vi ser mere på de nordiske modeller og bruger dem som udgangspunkt. Det sidste, jeg vil sige, det er, at det er den næste sidste. Skat på finanstransaktioner er vi aldrig kommet i gang med, og vi er så langt bagud, at nogle af de rigeste i verden appellerer til de rige lande om at kræve noget formueskat af dem. De siger, at det er fuldstændig vanvittigt, at vi har så store formuer, som vi har. Der findes endda en dansker, som i går eller i forgårs skrev en ret god kronik i en af dagbladene. Den opfordring vil jeg gerne tage, og jeg synes, det er pinligt, at vi ikke er kommet efter det for længe siden, når nu der ligger så mange penge, som de selv synes, de har for mange. Det sidste, det er, har ikke så meget med skat at gøre. Det har, at et godt samfund og kampen med uligheden starter ofte med, at folk organiserer sig, og det vil sige, stærke og uafhængige fagforeninger er alfa og omega for, at den fattigste del af en befolkning kan komme ud af fattigdommen. Det gælder også de små selvstændige, som er gadehandlere osv. Der er der gode eksempler på, at når de organiserer sig, så finder de også ud af, hvordan de kan skaffe varerne bedre og billigere, men også sørge for at hjælpe hinanden til en ordentlig levevej og indtægt. Jeg vil ikke sige meget om, hvordan en stat skal køre, og hvad det er for nogle sociale ydelser. Det kan vi tage i debatten videre frem. Tak. Tak, Christian. Vi haster videre til Daniel. Jeg ved ikke, om du er muted, Daniel. Vi kan ikke høre dig. Nej, nu skulle jeg være ikke muted. Jeg håber, I kan høre mig nu.
Jamen tak for invitationen her. Ligesom jeg kan høre flere af mine gode medpaneldeltagere her, så har jeg også fulgt med de sidste par dage i de to andre webinarer, jeg holdt, og synes, det er vældig interessant, og synes jo, at det er super, super relevant at diskutere ulighed. Jeg synes også, at vi fra dansk side har en hel masse at bidrage med, når det kommer til ulighed, og når det kommer til det at skabe et mere lige samfund. Vi er jo, selvom vi også har ting stadigvæk at arbejde med i Danmark, så er vi jo sammenlignet med mange andre lande og mange andre steder i verden et relativt lige samfund, og derfor så er det jo selvfølgelig relevant at se på, hvordan det er, vi har fået skabt det samfund, som vi har i Danmark. Og der er jo klart været masser af ting, man kan sige. Altså, vores syn på ligestilling og kvinder for eksempel, den rolle kvinder har spillet, spiller selvfølgelig en stor rolle, som Christian var inde på, fagbevægelsen spiller en stor rolle. Jeg vil personligt også sige, at sådan noget som, for at sige noget lidt andet, det blandt andet Grundtvig har lært os om, at friheden skal være både for Loke, såvel som for Thor, altså at når vi slås for menneskerettigheder, for frihedsrettigheder, så skal vi ikke bare kæmpe for dem, der er ligesom os selv, men også dem, der er anderledes end os selv. Det er måske også en dansk erfaring ind i en lighedsdiskussion, som er værd at dele med omverdenen. Men selvfølgelig handler det også rigtig meget, når vi snakker om Danmark som et relativt lige samfund, om det at have et progressivt skattesystem, og det at have en velfærdsmodel med mange universelle velfærdsydelser, hvor man ligesom indbetaler til kassen efter evne, og hvor man får velfærdsydelser ud til alle, hvor man ikke har et A- og et B-hold, hvor man ikke har skoler, hospitaler osv., som kun er for dem, der ikke selv har råd, og hvor man på den måde skaber et A- og et B-hold. Så altså det her med et progressivt skattesystem og et universelt velfærdssystem, det er selvfølgelig også helt, helt centralt. Og det er jo det, vi taler om her i dag. Og jeg ved godt, at man ikke bare kan kopiere den danske model og så lige installere den alle mulige andre steder rundt omkring i verden, men jeg synes, det er super relevant, at vi deler de erfaringer, vi har fra dansk side, hvad der er skabt det samfund, som vi har. Og hvordan gør vi så helt konkret, altså for eksempel i forhold til skat? Jamen altså, der er jo alle mulige veje, vi kan gå. Vi kan støtte altså direkte igennem vores bilaterale landeprogram og udviklingslandets skattemyndigheder og prøve at styrke dem. Vi kan gå via multilaterale organisationer, der arbejder med de her ting. Vi kan have en eller anden form for myndighedssamarbejde også, hvor danske skattemyndigheder helt konkret rådgiver og overfører viden til skattemyndigheder i EU-landene. Vi kan prøve at aktivere civilsamfundet og meget andet. Og hvad der lige så er det helt rigtigt at gøre, det er jo noget af det, vi nok skal prøve at finde ud af i strategien. Jeg tror bare, vi skal passe på og tro, at vi kan finde en løsning, som så passer alle andre steder, altså alle steder i verden. Det skal jo tilpasses til det land. Og bare en sidste pointe. Jeg tror, uanset hvad vi så vælger at gå med, så tror jeg, det er vigtigt, at vi går på to ben. Altså at vi både har en indsats, der knytter sig til sådan noget relativt materielt og håndgribeligt som institutioner, myndigheder, systemer, regler. Det er det ene ben. Men det andet ben, som jeg tror også er super, super vigtigt, det er jo sådan noget, som handler om normer og værdier, sindelag, holdninger. Det er jo også det, i virkeligheden, de andre i panelet også har været inde på med at også accountability, altså have nogen, der holder myndigheder ansvarlige. Og det er jo lige, der er vi over i en lidt mere udfordret afdeling, for vi kan jo ikke bare definere, hvad folk skal mene og have sindelag og så videre. Det er jo et langt arbejde. Det er bare for at sige, jeg tror i hvert fald, at vi skal gå på to ben, både noget materielt omkring institutioner, myndigheder og regler, men også det her med holdninger, værdier, normer, sindelag, fordi de to ting skal på en eller anden måde spille sammen, hvis vi skal lykkes med det her. Tusind tak, Daniel. Tiden den løber jo absurd hurtigt her, men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at hvis vi kan køre en runde, som er bare lige lidt kortere, men fordi det som der startede med at blive sagt her fra Lars for eksempel, var, at det er vigtigt, at vi bruger pengene, det er vigtigt, at pengene, der bliver brugt, hvis man kan mobilisere yderligere gennem skat, at de penge bliver brugt fattigdomsreducering, de bliver investeret i de rigtige steder, om det er de sociale sektorer bredt set, om det er kvinder osv., som jo er noget af det samme, som Christoffer også sagde, nemlig at der er ingen garanti for, at øget skattemobilisering nødvendigvis vil komme de fattige til gode. Og det, hvad kan man sige, for mig at se, taler det ind i nogle lidt vanskelige problemstillinger, i hvert fald i forhold til, hvordan dansk bistand måske traditionelt set har været opbygget, og også bare, hvordan vi har snakket om bistand igennem mange år, nemlig omkring ejerskab.
det her med, hvem er det, der i virkeligheden skal sætte dagsordenen for, hvordan for eksempel midler gennem udviklingsbistanden skal bruges. Så det er jo interessant i lyset af en dansk strategi, der prøver at sige nogle ting, fordi I siger jo også alle sammen, at det politiske element er ekstremt tydeligt her, og vi hørte allerede i mandags, at økonomisk formåen bliver omsat til politisk magt. Dem, der sidder på pengene, det er også dem, der sidder på den politiske indflydelse. Så hvordan i alverden kan man så skabe forandring, så at sige, og sikre, at de her midler, der måske vil kunne komme på den ene eller den anden måde, rent faktisk også investeres der, hvor der er brug for dem? Fordi det er jo ikke det, vi ser lige nu. Vi ser en situation, hvor de sociale sektorer også, hvad kan man sige, underfinansieres fra rigtig mange regeringer i verdens fattigste lande. Ikke? Så jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre lidt om, og det er jo netop måske forskellen mellem at have et mere tydeligt ulighedsfokus end et tydeligt fattigdomsfokus, nemlig at man siger, vi bliver nødt til også at arbejde på det politiske niveau, fordi der er nogle ting, som simpelthen ikke er forkert. Ulighed handler basalt set om politik, og lige nu går det den forkerte retning, også iblandt de regeringer, som er i rigtig mange fattige lande. Så kunne vi ikke tage en runde, hvor I bare kort på 1-2 minutter lige overvejer, hvad kan man så overhovedet gøre? Hvad kan bistanden, hvis noget overhovedet gøre, hvis vi skal ind og snakke på det her politiske niveau, fordi at den økonomiske magt så nemt bliver til en politisk magt, som jo i virkeligheden taler for, at tingene bliver ved med at være, som de altid har været, hvis de kommer dem, der også har penge i forvejen, til gode. Christoffer, kan vi starte med dig? Ja, tak. Altså, jeg har ikke noget imod, at man beskatter store multinationale virksomheder. Jeg advarer bare mod, at det er det, man koncentrerer sig om. Vi ser jo i mange lande, at stater har ganske store indtægter fra råvareproducenter. De har faktisk så store indtægter fra de råvareproducenter, at de helt kan klare sig uden bidrag fra deres befolkning. Og deres befolkning går hen og bliver irrelevant. Altså, der er en klar sammenhæng mellem, hvor mange penge stater tjener fra enkelte store råvareproducenter, og hvor diktatorisk staterne opfører sig. Så det, jeg har som pointe her, det er, at for at en stat skal fungere godt, så skal den være afhængig af sine borgere, ikke af nogle få separate skattekilder. Så på den måde, så må det være en ambition, at alle borgere kommer til at bidrage til kagen. Og det er der, hvor jeg ser nogle problemer i ulandene, fordi der er mange mennesker, som ikke har meget at bidrage af. Og i den udstrækning, de bliver sat til at bidrage, så bliver de ofte sat til at bidrage via indirekte skatter. Det er meget regressivt. Og derfor så bliver spørgsmålet, hvordan kan man måske opbygge systemer, politiske systemer, hvor man lokalt får folk til at bidrage en smule af, hvad de har, på en måde, så pengene også bliver brugt lokalt på nogle af de services, de skal have, altså skolegang og sundhedspleje og lignende. Og der ser jeg nogle anstrøg, jeg godt kan lide i det arbejdspapir, som I har lagt frem, hvor I lægger vægt på at finde noget, der måske kunne være decentrale løsninger, hvor man måske kunne lade beskatning og politisk kontrol og service på hånd i hånd. Det burde være mere enkelt, når det netop foregår på lokalt niveau. Det er super. Tak for det. Jeg synes, vi kan lade Lars. Tak. Det er enormt spændende det her omkring, hvordan man får skabt, altså i nogle af de her lande, vi snakker om, der har man en meget magtfuld elite, som ikke er specielt demokratisk, og som jo heller ikke er særlig villig til at slippe deres økonomiske og politiske magt herunder at lade sig beskatte. Så hvordan får vi opbygget det, som Christoffer helt rigtigt siger, en social kontrakt mellem stat og borgere, som er, at når man betaler sin skat, så kræver man også nogle ressourcer igen, og man kræver indflydelse på, hvad det bliver brugt, både lokalt og nationalt. Det er en skattekultur, en social kontrakt, det tager mange år at bygge op, men som er helt afgørende, og derfor er det rigtig vigtigt, at man får skabt den sammenhæng mellem skattebetalinger og at man får noget tilbage i form af en god skole, noget sundhed, man kan bruge, en vej, der faktisk fungerer osv. Men det er jo der, hvor jeg så er meget uenig med Christoffer, det er, der er ikke nogen grund til, at vi så skal
lade de multinationale selskaber slippe for skat for at undgå at blive afhængige af dem. Det er rigtigt, at der mange steder er den der usunde afhængighed af nogle få skatteydere, men det er jo ikke en årsag til at lade milliarder i tabte skatteindtægter få os ud af landene for at undgå at være afhængige af dem, altså at de bare stjæler dem uden at betale dem. Så men det her med den sociale kontrakt, og der kan Danmark og de nordiske lande faktisk noget, fordi at vi har denne her tilgang også til at støtte, kan man sige, det demokratiske civilsamfundet, parlamenterne, medierne, NGO'erne, der kan holde regeringerne i ørerne. Og det skal man selvfølgelig balancere. I nogle lande har man en regering, som er mere, kan man sige, indstillet på at lave et fornuftigt skattesystem. Og i andre lande, der skal man mere ind og arbejde med det pres på en regering for at være mere indstillet på at reelt levere noget ydelse til sine borgere gennem også herunder beskatte og sikre finansiering. Tak, Christian Juhl. Jeg vil egentlig gerne lidt videre til dig, fordi jeg tænker, hvad kan man sige, nu hører vi jo også det vigtige arbejde på det politiske niveau, men vi hørte også for eksempel i går, hvor vi snakkede om hvad kan man sige, lighed i muligheder, at det er sindssygt vigtigt, at man som et land som Danmark i en strategi ikke bare lægger op til, at man så at sige lægger alle brikkerne på bordet og siger, at det er sådan her, det kommer til at være, men man også indgår meget mere tydeligt i en dialog med dem, man samarbejder med omkring, hvad for nogle præferencer de har, hvad for nogle holdninger de har til at adressere ulighed. Men hvis vi samtidig skal ind, hvad kan man sige, at prøve at balancere det der med, at vi gerne vil have, at de lande, vi samarbejder med, skal have noget at sige, men at vi også ved, at det kræver et voldsomt stykke politisk arbejde, og der skal være et opgør med nogle folk og nogle eliter lokalt. Kan du sige lidt om, hvordan ser du den balance, så at sige, i forhold til, hvor meget man kan presse på eller skal presse på? Det vil jeg gerne. For det første, så kan vi jo ikke med ulandsbistanden ophæve den internationale klassekamp. Den fungerer jo benhårdt og måske endda hårdere i de her år, end vi egentlig havde troet, at det ville ske. Og også meget mere kompliceret, fordi at, hvad skal man kalde det, vandringen af værdier fra de fattigste til de rige er jo helt ekstrem i de her år. Via mange, mange mærkelige mekanismer. Men når vi skal så fokusere på vores udviklingssamarbejde, fordi det er jo egentlig, selvom så vi forfalder til det, så kalder vi det jo egentlig udviklingssamarbejde og ikke udviklingsbistand. Det var Christian Friis Bach, der tog det afgørende skridt i den strategi, vi lavede i 2012, og netop fokuserer det på et samarbejde. For det betyder jo, at vi altid skal have dem, vi vil samarbejde med i diskussionen om, hvad der er vigtigst i deres land. Fordi at vi skal huske, at hvis vi opbygger samfundene nedefra, så har vi en chance for også at opbygge demokrati. Men når vi så gør det, så er der den risiko, at de tager nogle beslutninger, vi synes er forkerte eller udemokratiske. Et eksempel er, hvis vi giver stater penge, ja, så kan de enten putte det i statsbudgettet der, hvor der står våben, eller de kan putte det der, hvor der står vacciner, eller de kan putte det der, hvor der står skoler. Og hvis de så bruger våbnene imod deres egen befolkning, så er vi jo nødt til at sige stop. Og der er en grænse for, hvad vi vil sætte vores penge i. Men der skal være et råderum til at sige, jamen okay, som en del i opbygningen og udviklingen af demokrati, så må der jo også være et eller andet råderum med de penge. Det bestemmes jo øvrigt også af vælgerne i Danmark, fordi de reagerer ret kraftigt på, hvis ulandsbistanden går til korruption og den slags ting. Der vil jeg sige et godt eksempel, som jeg har kigget lidt på, tæt på, det er Gavi, nu hvor vi har pandemi. Gavi sørger for vacciner af mennesker i tredje verden, og de får penge mange steder fra stater og fra store selskaber. Men hver gang de tilbyder at vaccinere et fattigt lands befolkning, så siger de, det gør vi kun, hvis vi kan lave en kontrakt, der hedder, at der på jeres nationalbudget er en linje, der står vaccine. Og der skal stå et beløb. Det er jer, der bestemmer, hvad I magter, og vi skal nok sørge for at forhandle billige priser på vaccine til jer, sådan at I kan få den billigere end de rigeste lande. Men I skal selv bidrage med et eller andet. Og så går de ellers i gang med samarbejdet omkring det her vaccine, og når vi så skal i gang næste år, så kigger man på, hvordan gik det med budgetpunktet der. Sådan nogle modeller er jo fornuftige, ligesom at det også er vigtigt, at vi bruger en del af vores udviklingsbistand til opbygning af civilsamfund. Fordi der skal jo være en naturlig kritisk masse i et hvert samfund, for at det kan være et demokrati, der ikke bare tilter, når en rig mand får magten.
Og derfor er det jo vigtigt, at vi både hjælper med den sociale udvikling, men også opbygger den kritiske masse. Det er medier, det er civilsamfundsorganisationer, og der er jeg fuldstændig enig med Lars. Men en anden ting, som vi glemmer at kigge på, når vi snakker skat, det er, hvorfor i alverden skal de multinationale selskaber overhovedet ind og eje miner og råvarer og store virksomheder og store farme. Man kunne lige så godt lære af vores egen udvikling, hvor vi sagde, at andelsselskaber og kooperativer er det, der på landet og i byerne har været med til at sørge for, at vi selv har råderet over væsentlige dele af vores produktionsapparat. Og det kunne jo være en mulighed for dem, netop både for at få et spring i demokrati og ikke gå via den traditionelle gammeldags kapitalisme, men gå over og så sige, hvorfor skal vi ikke selv eje vores undergrund, hvorfor skal vi ikke selv eje vores virksomheder og vores mejerier og sådan nogle ting, maskinstationer. Det er da en måde at gøre det på. Tusind tak, Christian. Daniel, jeg vil også gerne have dig ind, inden jeg slutter af her. Der er alt for lidt tid, desværre. Yes. Nu taler vi jo om det her dilemma, hvis man kan kalde det i udviklingspolitik, som jo ikke kun er i forhold til skat og sociale sektorer, men også på alle mulige andre områder. Altså det med, at det skal jo være et samarbejde med dem, som det hele handler om. Der skal være lokalt ejerskab osv. Og samtidig så mener vi jo ikke, at alle, for eksempel alle kvindesyn, er lige gode. Jeg mener heller ikke, at alle holdninger til hvordan man fordeler økonomi og materielle goder og så videre, at alle holdninger til det er lige gode. Så det er jo det, jeg forstår, du spørger ind til, Adam, og som Christian også er inde på. Og det er jo et dilemma, som på en eller anden måde kendetegner udviklingspolitikken i det hele taget. Helt kort, så tror jeg jo rigtig meget på, at hvis der er frihed i et samfund, altså hvis der er respekt for menneskerettigheder, hvis der er råderum til civilsamfund og så videre, jamen så tror jeg, at det er den allerbedste forudsætning for, at tingene også begynder at gå i den rigtige retning. Og det er jo på grund af det her dilemma, at vi ikke kun giver udviklingsbistand til statsapparater rundt omkring, men at vi også i meget, meget høj grad prøver at understøtte progressive kræfter i civilsamfund, og vi også giver udviklingsbistand også til privatsektor, projekter og sådan nogle ting. Og så har jeg lyst til bare til sidst at sige, at nu har jeg hørt på de sidste to webinarer, at jeg tror, det var Birgitte Kvist fra Folkekirkens Nødhjælp og Johanne Schmidt fra Red Barnet, som begge to nævnte lokaliseringsbegrebet, som jo måske er lidt et modbegreb, og som måske ikke er det, vi nævner mest, når vi diskuterer skat normalt, men som vel også er relevant her, altså i forhold til lokalt ejerskab, i forhold til også tålmodighed, det at være til stede lang tid det samme sted. Og ikke mindst det her med, at rigtig mange af de virkelig gode og holdbare forandringer jo på et eller andet niveau skal komme indenfra og nedefra. Og derfor så er det ikke nok kun med den gode struktur og de formelle gode strukturer i skattesystemet, men vi skal også have nedefra op civilsamfund, hele accountability, som flere har nævnt. Det er meget, meget vigtigt at få tænkt det ind også. Tusind tak, Daniel. Jeg er ked af, at det ikke blev til mere. Vi kunne sikkert blive ved. Det var begrænset med tid, hvad der er sat af. Hvis jeg lige skal prøve at opsummere bare kort nogle af de ting, der er blevet fokuseret på, og som er vigtige at tage videre måske i arbejdet med strategien, jamen så er det jo først og fremmest noget om støtten til øget kapacitet i skattesystemer og lokale skattesystemer, som er enormt vigtigt. Altså at effektive skattesystemer er centralt, at vigtige, eller hvad siger man, at institutioner er centrale, det handler ikke mindst om lokal ejerskab og om holdbare forandringer, der kommer indenfra. Og så noget med ikke mindst også at fokusere på, det tror jeg alle var enige i her, hvordan skatteindtægterne så også investeres, at der ikke er nogen garanti for, at de nødvendigvis kommer dem til gode, som man håber, de kommer til gode. Og der er nogle dilemmaer her også omkring ejerskab, ikke mindst også fordi, at hvis vi skal tage fat på den her, hvad kan man sige, de her spørgsmål i lyset af ulighed, jamen så handler det om at arbejde på det politiske niveau. Det handler måske om at være meget mere politisk, end man tidligere har været i det danske udviklingssamarbejde, når det kommer til sådan noget som fattigdom. Det handler også om accountability, det handler om transparensen. Og så til sidst måske det her med, uden at der er nogen direkte overførsel, så de danske erfaringer eller de danske værdier, vi trods alt har haft og har stadig omkring lighed, omkring ligestilling, omkring den så vigtige sociale kontrakt, som også er vanskeligt selvfølgelig, men hvor borgere kan kræve noget tilbage og holde regeringer ansvarlige, er sindssygt vigtigt at tage med og prøve ligesom at stimulere, så at sige, samarbejdet.
Tusind tak til Neil Webster, til Daniel Toft-Jakobsen, til Christian Juhl, Christoffer Asroni, til Lars Kok for at deltage i dag og hjælpe med at diskutere nogle af de her vanskelige emner. Jeg er ked af, at vi kiggede lidt over tiden, det var ikke så meget. Tak til Udenrigsministeriet for at arrangere det sammen med os, og husk, at i morgen slutter vi så at sige ugens ulighedsseminarer af med et brag af en anden verden, kan man næsten sige, hvor vi fører to af de største udfordringer lige nu sammen, nemlig ulighed og klima. Du kan følge med på dis.dk, hvor man også kan læse om, eller læse de rapporter, jeg har nævnt, der samler viden om de forskellige dele af den her svære størrelse, som ulighed er. De er på dansk. De er skrevet på en måde, så mange forhåbentlig kan være med. Tusind tak for i dag. Tusind tak til alle jer, der lyttede med, og til alle jer, der kom og snakkede, og pas på hinanden derude. Hej hej.